Det er Malune fra The Underworld, en dansk Minecraft server. Jeg har tænkt mig lige at vise omkring Hawkeye-toolet, som er et anti-grief system. Det kan bruges på to måder. Det kan bruges af spillerne, hvor en tilfældig spiller kan gå ind og skrive HE-tool. HE-tool her. Så får han sådan en blok i hånden, og så kan han gå hen og slå på tingene, og så se hvem der har placeret den her blok. Og så kan man rapportere det. Kan man jo så se, at det er Malune, der har ødelagt de her forskellige ting. Du kan se, at der er sådan lidt halvgriefet det hus her. Det man så kan gøre som admin, hvilket det her primære henvendelse til den her video, det er, at man kan lave et rollback på det, den person har lavet. Eller man kan vælge et område, det er integreret til til World Edit, så man kan også markere et område. Og der kan man så selvfølgelig, hvis man har World Edit, så er man ret praktisk. Band, så får man den her WAN, så kan man så markere et område, man gerne vil rollback. Kommer her og markerer området, det skal selvfølgelig danne en firkant. Der. Så skal man selvfølgelig markere hvilke højder og bund man vil have. Så skriver man så expand, som man gør med World Edit. VRT er lidt farligt at bruge i det her tilfælde, fordi det er altså fra Bedrock op til Sky, så det er ret voldsomt. Så derfor vil jeg bare bruge 10 høj, og så 5 ned for eksempel. Så har jeg markeret cirka huset. Og så kan jeg gøre forskellige ting. Det jeg kan gøre, det er, at jeg kan lave et preview af det her. Rollback, det vil sige HE. Preview, altid lave preview. Så kan jeg vælge, hvilke parametre jeg vil bruge, og der er det det er så rollback, det vil sige, at jeg vil have et rollback og preview. Og så er det super vigtigt, at den her parameter, hvor det kun, de her parametre betyder, altså R:HE, eller VI betyder, at det kun er det world område, jeg har markeret. For ellers er det super farligt, for man kan rulle hele serveren tilbage, kan man sige. Derudover så kan jeg bruge et parameter, der hedder spiller, det er så P, som er Malune i det her tilfælde. Og så kan jeg bruge en parameter, der hedder tid, det vil sige, hvis jeg bare vil tjekke en given tid. Altså jo mere præcis du kan få det ned, jo mindre bliver serveren belastet, og så videre og så videre, og mere præcis vil det blive. Så den her tidsparameter kan være for eksempel 0 weeks, og 0 dage, 0 hours, 0 lad os bare sige 5 minutter, 0 seconds. Nu skal jeg lige skrive rigtigt, der skal kun en streg, sådan der. Den skriver så ingen resultater. Lad os lige se en gang her. Rollback HW 0 dage 0 hours. Lad os lige prøve at give den 10 minutter. Sådan. Så er huset sig selv igen, kan man sige. Jeg har så ikke confirmet det her rollback, det vil sige, det skal jeg lige apply. Hvis nu det havde været helt skævt, så vil jeg typisk gå ind og sige HE preview og så cancel. Men nu jeg kan gerne godkende det her, så kan jeg sige apply. Så er den committed, den her ændring, det vil sige, at nu kan andre spillere også se, at huset er tilbage til udgangspunktet. Så det er super, super lækkert. Derudover så kan man selvfølgelig lave en masse andre ting med det her tool. Eksempelvis kan vi proppe med den kiste her, den logger i princippet alt, også hvad man samler op, hvad man slår i stykker og forskellige ting. I princippet vil jeg gå ind og sige HE search, og så skrive Malune eksempelvis. Så søger den databasen, så kan den se, at jeg har lavet forskellige transaktioner. Item pickup, item drop, block place, item pickup, item drop, og så videre, så man kan gøre utrolig mange ting. Derudover, hvilket er rigtig smart og interessant. Ændrer lige så lige så jeg ikke har lyst her. Der man kan gå ind og sige for eksempel, også gøre sådan her, hvilket er ret interessant. Hvis nu nogen ikke kan finde ud af at følge reglerne omkring at skrive på skilte, så kan man se her, at jeg har placeret en wooden axe i en container, og man kan se, at jeg har sat et skilt, hvor der står det her på. Så der kan man også gå ind og lave forskellige søgeting. Og der findes så et web interface, som man kan bruge, så det er lidt mere nemmere at gøre. Men det, der er smart ved det her, det er, at jeg kan i princippet gøre sådan her. Hvis så nogen brokker sig, eller man gerne vil se, hvad nogle enkelte spillere har gjort, så kan man simpelthen teleportere sig hen til det event, der er sket. Nu kan jeg lige vise det en anden ting her. Nu kan I se, der står en search 1 ud af 2000. Der vil jeg kunne skrive HE, og så page 2 for eksempel. Så vil jeg kunne bladre imellem alle eventsene. Så videre. Men det, der er interessant nu, det er at lave en TP
Altså en teleport hen til det event, der er sket. Og der kan jeg så lige spole op og se her, at eventet her, der hedder 90, 57, 914 eksempelvis, der er smidt et item. Og den, der hedder 90, 49, der har jeg smidt noget i en kiste. Det så ikke ud som om det var her jeg skulle hen. Eller så skrev jeg helt forkert. 900 hvad? Nå, 404. Sådan, sorry. Så var jeg så hen til det område, hvor den her transaktion er sket. Så det er meget praktisk. Hvis nu folk de vil se, hvad der er sket. Men ellers, den logger selvfølgelig alt, så man kan se alt. Men super vigtigt, altid at have preview på som først. Rollback selvfølgelig. Altid have området på. Altid have området på. Og så markere det inde selvfølgelig. Så minimerer du balladen, fordi du kan som sagt få rullet en hel server tilbage, og så bliver der altså ballade. Serveren kan også crashe af det. Og så narrow det ned til kun til en enkelt spiller måske. Du kan selvfølgelig, hvis det er et helt område, så kan du selvfølgelig bare kun området her, og så inden for en given tid måske også bare, så du kan bruge de parametre her, så meget du så vil. Du kan også nøjes med kun at skrive sådan der for eksempel. Så det er bare at gå i krig med det. Og selvfølgelig husk cancel, hvis det ikke er i orden, dit preview. Du kan også bruge undo, men cancel, den er fint til det. Super, jamen god fornøjelse med det.